Då fick en behandling till skola för 2 dagar sedan här i den här förbindelse. Hur hade varit de sista par dagar? Det har varit fint. Jag kan bruka skolan fullt. Fullt ut? Sätta mitt hår och armar. Okej, okay. Så det är någonting du har bemärkt där annorlunda för sist? Ja. Okej. Okay. Har du haft några symptomer i den förbindelse? Ömhet, smärta, hovedpin eller i den förbindelse efter behandling? Ingen hovedpin, men ömhet omkring nacken. Omkring skapula. Ja, så kan du kunne mærke, at der sker noget. Ja. Okay. Vi starter med... tilbage. En flexion. Tilbage til midten. Jeg ser ingen forskel fra først til nu. Drej hovedet til højre, så langt du kan. Til venstre. Igen ser jeg ikke noget forskel. Kan du mærke noget forskel i nakkebevægelsen? Nej. Skal du? Okay. Er der noget, der generer? Nej. Ingenting. Tilbage. Er der noget, der generer? Nej. Kan du gøre det bare hurtigt et par gange? Okay. Og det føles okay? Ja. Og den anden? Begge to? Okay, vend dig om, så de kan se dig. Hun tager det den langt. Okay, det er anderledes, det kan vi se. Giver det noget gene af nogen art? Nej. Stadigvæk svag. Ikke? Jo. Ja. Kom igen. Det er klart, det er kun 2 dage, og det betyder, at der er en træningskomponent, der mangler her. Okay? Det er tydeligt at sige her. Kom igen. Der har du stadigvæk lidt svært ved det. Abduktion i den her position? Med vægt? Der skal kæmpes lidt, ikke? Okay, så ved du, hvad du skal gøre. Du skal træne den. Er der forskel at sige for jer? Er der det? Stort? Ah, okay, der er noget. Okay. Prøv igen med rotation. Ja. Okay, vi kan godt se forskel. Og ofte når I ser det her, den kan være en nakkekomponent, så vi skal starte med nakken. Er det her okay? Ja. Jeg tager den her. Okay. Er det andet? Ja, okay. Op igen. Gentag. Op og ned hurtigt. Det er overpresset. Okay? Lidt mere op i øvrigt. Lidt mere op. Sådan. Ja. Det vil sige, at det vil jeg ikke. I midten. Ja, det er det. Okay? Vi retester. Mit server kan kolonner. Retest. Okay. Det så viser sig, at der er alligevel noget med nakken at gøre. Hun kæmpe, hun brugte mange muskler for det. Det behøver man ikke, hvis man ikke har et problem. Rotationen mangler en lille smule, men vi ved ikke, om det er begrænset. Det kunne være naturligt. Men vi tester flexionsrotationstest bare for sikkerhed. Til maksimalt siger til patienten, at det ikke er en behagelig test, men det skal ikke gå ondt. Hænderne er der. Øjnene skal holdes åben, og du skal ikke gøre noget. Du skal ikke gøre noget. Ah, okay. Begrænset. Du kan mærke, at jeg kan ikke rotere det. Også begrænset. Uanset hvor meget jeg presser, det er ikke så vart. Er det rigtigt? Yes. Begrænset til begge sider. En hovedpine. Her har vi en restriktion i... i flexionsrotationstest uden historie af hovedpine. Det er interessant. Igen. Føles det okay? Mm-hmm. Igen. Nu bliver der lidt modstand, så skal du prøve at komme op. Okay?
Er der forskel? Ja. Kan du mærke forskel? Ja. Okay. Og nedad? Nedad. Er der forskel? Ja. Kan du tage hænderne på hovedet og presse dem ned? Okay. Det kommer. Det ser anderledes ud. Hvis jeg skal facilitere mere ekstension, så kan jeg mobilisere det, jeg kalder bridge-delen nummer 2. Op igen. Folk spørger, hvad jeg gør med det her. Jeg behøver faktisk ikke gøre noget. Jeg holder bare min hånd her. Kom. Den næste del, reteste det her. Kig op her. Jeg ser, det bliver anderledes. Det er en facilitering. Og den sidste del af bridge, det er simpelthen et par fingre her, den anden side også. Hold det her stille, gå lidt tilbage, og kom ved. Det er mere. Sådan. Og nu hjælper du dit hoved stille og roligt op. Sådan. En gang til. Og du kan også bruge et beta i stedet for. Bare for at demonstrere det. God holdning, kig op ad. Og så stille og roligt. Jeg anbefaler, at man laver den her dagligt i 4-6 uger. 2x5 gentagelser, 2x om dagen. Det kan variere selvfølgelig. Okay. Det bliver væsentligt pænere at se på. Husk at komme så langt tilbage du kan til vandret. Ja. Og tilbage. Okay. Så det her er stille, snart den bevæger sig. En gang til. Og tilbage. Lad os se på din armbevægelse. Det er nemmere. En gang til. Lad os se betydning, hvis du drejer til kamera. Jeg er ikke i tvivl om, den er lettere. Er I det? Fordi vi har givet hendes nakke bedre basis for bevægelse, fungerer skulderen også bedre. Så det her med lidt træning, så er du velkørende. Det betyder, at vi øvelserne også lige på patienten. Jeg selv kan træne. Jeg har ikke kunne træne med vægt. Det tænker jeg ikke nu. Løft børn. Gør forskellige ting. Ja. Nu skal jeg tage synstift. Det er godt, du har minimum om det. Jeg er helt glemt det. Tror jeg vil være træt. Jeg presser lidt ekstra. Er det okay der? Mm. Du skal ikke gøre noget. Ja, den er normaliseret. Vi har haft to af dem i dag, og det er som regel ikke det mest typisk. Så de to, som vi har set i dag, der har skulderen en klar relation til, eller i hvert fald ser vi på tokalovergang, en klar relation.